Okay. Friluftsliv gør både godt fysisk og mentalt. Det er jo ikke enhver friluftsudøver jo slet ikke i tvivl om. Når det både hjælper at gå en lang tur i skoven, eller at tage sig en dejlig tur kajak langs kysten. Hej. Hej, jeg kommer fra TV2. Ja. Jeg kan se, du er godt i gang. Hvorfor er det, du dyrker motion herude i naturen? Jamen, det er da fordi, at jeg har lidt af stress i rigtig mange år. Og naturen, det er simpelthen min måde at slappe af på og work out. Hey, må jeg ikke tage med dig? Jo da! Ja, okay. Hvorfor dyrker du motion ude i naturen? Jamen, jeg betaler jo topskat, så jeg føler ikke rigtig for at betale ekstra til markedet, da skatten ligesom sørger for naturen. Så det er herude, jeg bruger mine penge. Synes du, at vi føler naturens ressourcer nok? Nej, det synes jeg ikke. Ikke når vi tænker på, at naturen den fremmer børns motoriske udvikling, og vi lever længere. Vi burde udnytte det mere. Oplever du rollekonflikt, når du møder andre motionister? Nej, det gør jeg faktisk ikke, da det er en sekundær socialisation. Så alle har lov til at være her, da vi alle sammen betaler til naturen. Ja. Synes du, at staten burde støtte med flere penge? Ja, det synes jeg, det burde. En undersøgelse viser, at besøgsfrekvens fra bopæl til natur er størst ved en afstand af højst 300 meter. Ja, det vidste jeg faktisk godt. Det er en grund til, at jeg har flyttet fra land til by eller tættere på naturen. For da jeg havde 3 kilometer til skoven, så havde jeg lidt svært ved bare at komme ud og i skoven og lige løbe en tur. Modsat nu, hvor jeg er tættere på, så er det lidt nemmere at komme ud. Okay, ja. Tak skal du have. Det var så lidt.